Foråret har ramt Danmark og også vækstbørsen First North på Københavns Fondsbørs, hvor en række spændende nye selskaber står foran en børsnotering i de kommende uger. Vi kigger nærmere på, hvad First North egentlig er for en størrelse, hvordan det er gået de unge selskaber gennem de senere år, og så ser vi på, hvad du som privat investor skal overveje, hvis du vil investere i First North aktier. Spændende spørgsmål, og øh, med mig til at give et par et par bud på svarene. Jamen der har jeg Jo dig John Stihøj, som øh, jeg ved i mange år har beskæftiget dig med øh, med First North. Kan du ikke øh, først lige forklare os lidt, hvad er First North mini egentlig for en størrelse? Jamen det er øh, et en børs hvor at øh, kravene til selskaberne sådan med hensyn til rapportering, for øh, løbende rapportering, de er væsentligt lavere end de er for de store selskaber. Og det vil sige, det er et sted hvor Newcomers har en mulighed for at gå på børsen for nogle relativt øh, begrænsede udgifter. Øh, det, vil, det er typisk nogle øh, vækstselskaber, øh, som, som har en god idé, og, og hvor de siger, at her vil vi godt give muligheden for at øh, få almindelige investorer med ind på, på, på den mulige optur, der er i, i, øh, i, t, i de selskaber, der kommer på børsen. Jeg plejer at kalde det lidt en, en rugekasse. Forstået på den måde, at det er nogle selskaber, som er i en tidlig start, i deres ekspansionsfase. Og det koster at ekspandere, og derfor går de så ud og spørger, om vi vil være med på den her vækstrejse. Og der er både fordele og ulemper ved First North. Ulemperne det er, at vi ved, at, at likviditeten i de her aktier, den er meget begrænset i de fleste tilfælde. Og det vil sige, at det kan være svært at komme ind og ud af First North-selskaberne.